Velkommen til denne meditation med navn Fornyet Kraft og Fokus. Start med at finde et roligt og behageligt sted, hvor du kan sidde eller ligge komfortabelt. Luk dine øjne og begynd med at tage et par dybe åndedrag. Lad din krop slappe af og sæt din intention om at genopbygge din kraft og fokus i løbet af denne korte meditation. Forestil dig, at du står på et sted i naturen, måske ved en smuk sø eller under et majestætisk træ. Føl dig forbundet med jorden under dine fødder. Forestil dig rødderne, der strækker sig ned fra dine fødder og forankrer dig i jorden. Tag et øjeblik med dyb vejrtrækning og mærk styrken og stabiliteten fra moder jord strømme ind i dig. Ret nu din opmærksomhed mod din vejrtrækning. Begynd at trække vejret dybt og roligt ind gennem næsen, og mærk hvordan luften fylder dine lunger. Hold åndedraget et øjeblik, og lad så langsomt luften glide ud gennem munden. Og skulle der dukke en tanke op, eller en lyd, så blot registrer og send det videre som skyer på himlen. Forestil dig nu en kraftfuld kilde af lys og energi over dit hoved. Det kan være en strålende sol, en skinnende stjerne eller noget helt andet. Se dette lys stråle ned over dig og føl dets varme og kraft. Med hver indånding føler du denne kraft strømme ind i din krop, og med hver udånding føler du dig fyldt med fornyet styrke og klarhed. Og lad dig svæve med af lyden, vandet der flyder og fuglene der kvidrer. Og nære dig med ny energi. Og tag nu et par dybe åndedrag for at integrere følelsen af fornyet kraft og fokus. Langsomt begynd at bringe din opmærksomhed tilbage til din omgivende verden. Bevæg dine fingre og tær. Stræk dine arme og ben.
og åbn forsigtigt dine øjne. Tag et øjeblik med taknemmelighed for denne tid, du har taget til dig selv. Og vid, at du altid kan vende tilbage, hvis du får brug for det.